Velkommen til den tredje udsendelse i serien, hvor vi gennemgår Martinus kosmologi sammen med vores gæst, som igen i aften er Per Buus Jensen, forfatteren og kursuslederen, som har skrevet en masse bøger om Martinus kosmologi, faktisk har skrevet fire store værker, som gennemgår emneopdelt hele kosmologien i detaljer. Og vi er i aftens udsendelse nået frem til at skulle til at gennemgå hele den fysiske og den åndelige verden. Og i aften vil vi prøve at koncentrere os om planteriget, men samtidig vil det indebære en gennemgang af nogle af de grundenergier, som Martinus kosmologi fremlægger som base for hele vores bygning af den både fysiske og den åndelige verden, ja, altså af hele universets opbygning. Og vi kaster os ud i det endnu en gang. Velkommen til Per Buus Jensen. Din studievært i aften, det er Steen Landsø, og vi glæder os til endnu en gang at dykke ned i Martinus kosmologi. Da vi nu i de foregående udsendelser blandt andet har beskæftiget os med hele reinkarnationsprincippet, organismeskiftet, og vi har beskæftiget os lidt med, hvad der sker i den åndelige verden, i den første sfære og lidt igennem den egentlig primære sfære, så har vi nu ligesom taget udgangspunkt i, at vi har en åndelig status, vi har en åndelig struktur. Og det leder os jo så til at stille spørgsmålet, hvilken berettigelse har den fysiske verden, og hvad består den fysiske verden egentlig af? Og det får os så til at snakke om de riger, der findes der. Lad os starte med at stille spørgsmålet jo, hvorfor en fysisk struktur? Hvad er berettigelsen, når man har en ganske glimrende åndelig, som lyder betydeligt mere behagelig, rar og kærlighedsfyldt og lignende? Lad os få en Martinusks bedømmelse af vores fysiske strukturs nødvendighed. Ja, altså der synes jeg jo, at man netop står over for det, som gør Martinus virkelig stor i mine øjne, som får ham til at træde frem med et virkelig nyt bud på livsmysteriets løsning. For netop hans svar på, hvorfor der er en fysisk verden til, når vi angiveligt er åndelige væsener, der udmærket kan trives i en åndelig verden, der jo er langt mere ideel, når det bliver udnyttet på den rigtige måde, så kan det jo være gådefuldt, at man overhovedet skal besvære sig med en fysisk verden, der hviler på de betingelser, som vi var inde på i den allerførste udsendelse, da vi talte om naturens orden, at vi er henvist til at leve af hinandens organismer osv. Og det lyder tåbeligt, ikke? Det lyder faktisk tåbeligt, ja. Og det er jo netop det, der udløser i mit eget store spørgsmål til feltpræsten i sin tid. Hvordan kan Gud være almægtig, alkærlig og alvidende, og så ikke desto mindre byde os en sådan verdensorden, som vi har her? Og han var jo ikke feltpræst for ingenting, for det var jo soldater, han talte til. Altså folk, der havde til opgave at gå ud og slå andre mennesker ihjel, hvis det blev nødvendigt. Martinus svar, det falder jo i tråd med det, han udpeger som selve meningen med livet, nemlig at det skal opleves. Og det, som derved bliver meget vigtigt, når man taler om livets oplevelse, det er jo at indse, at for at oplevelse er noget værd, så er det også nødvendigt, at den bliver fornyet hele tiden. Vi kan ikke holde ud og opleve det samme hele tiden, uanset hvor ideelt det er. Så kræves der fornyelse, og netop denne fornyelse vil, når man ser sagen i sin fulde konsekvens, i sit fulde perspektiv, gøre det nødvendigt med en anden slags verden end den åndelige verden. Fordi det, der udmærker den åndelige verden, det er jo, at dens materie, de kan reguleres og kontrolleres og styres af ens egen tankevirksomhed. Men det vil jeg så sige, at det repertoire, man disponerer over med hensyn til tankevirksomhed, det format, man har som livskunstner, det man ved og kan, og den måde, man kan sanse på og skabe på, det har, til trods for, at det er fantastisk, hvad der kan lade sig gøre i den åndelige verden, så har det visse begrænsninger. Og når hele det register, det er kørt igennem tilstrækkeligt mange gange, så trænges der også i det område, altså i det format, der trænges der til en fornyelse. Og denne fornyelse gør det nødvendigt, at man får opbygget en fuldstændig ny bevidsthedsstruktur, en fuldstændig ny sanseevne og en fuldstændig ny skabeevne. Og for at det kan altså gøre tilfredsstillende, så kræves der en verden, hvor materierne utrykkeligt ikke lystrer tanken, men er besværlige, byder modstand, sådan som det gælder for den fysiske verden. Og det er den dybeste forklaring på, at der er en fysisk verden til foruden den åndelige verden. Selvom det dybest set vil være sådan, at også materien i den fysiske verden egentlig lystrer bevidsthedens ønsker og tanker.
i sin dybeste inderste altså i sin, analyse. I sin allerdybeste natur er den jo også åndelig, men den er bare så koncentreret, at de kræfter, vi har til rådighed, de rækker ikke til, at vi kan styre den med vores tankevirksomhed. Det begynder vi jo først indirekte at kunne ved hjælp af teknologien, altså den måde, vi kan takte materien på, er teknologisk vej. Intelligensen. Ja, intelligensen sætter ind, og vi udnytter så de kræfter og love, der gælder for naturen på en sådan måde, at den begynder at lystre vores vilje. Og det er jo en dør, der er åbnet ved hjælp af en fotocelle. Det er jo et godt eksempel på. Her kommer man gående med hænderne fulde og skal ind ad døren, og så åbner den sig lige så pænt for en, når man kommer tilstrækkeligt tæt på den. Det er et godt eksempel på, hvordan mennesket får materien til at lystre sin vilje, men nu er teknologisk vej. Pointen ved den fysiske verden, det er nemlig utrygteligt, at materien byder modstand. Nogle har jo kaldt den fysiske verden for helvede, og det er jo ikke for ingenting, fordi mange oplever den virkelig som et helvede, og det er jo ikke mindst på grund af den besværlige måde, materien den optræder på. Den er meget tung at have med at gøre og takle. Og det er jo også interessant, at begrebet Satan egentlig betyder modstander, og at Satan sættes i forbindelse med den fysiske verden. Og der er den sammenhæng, at den fysiske verden, den har virkelig til opgave at byde på modstand. Fordi igennem den modstand afskæres vi fra at udfolde det herredømme, vi tidligere har haft over den åndelige materie. Det kan vi ikke udfolde her, og det betyder, at vi drives til at begynde fuldstændig forfra på en frisk. Og denne oplysning kan måske for lytterne lyde meget abstrakt, men vi kan så til gengæld hurtigt konkretisere den, fordi vi ved jo, at her i den verden, hvor vi lever, der har vi jo forskellige naturriger på jorden. Vi har et planterige, vi har også et mineralrige ført, vi har et planterige, og vi har et dyrerige, og så har vi den højere del af dyreriget, vi selv tilhører, det jordiske menneskerige. Vi kan jo ikke undgå at se på disse riger som noget, der ligesom repræsenterer forskellige kvaliteter, forskellige ydeevner, når det drejer sig om at takle den fysiske materie. Mineralriget, det er jo så at sige helt inaktivt, når vi ser bort fra de processer, der foregår helt nede i mikrokosmos, dybt i mikrokosmos, så er det jo overvejende et passivt plan. Og lidt mere aktivt er planteriget, men det er også for en stor del et vegeterende plan, altså et plan, hvor man bare eksisterer og ikke kan tage særlig mange initiativer. I modsætning til dyreriget, der så straks udviser en højere grad af mulighed for at tage initiativ og for at begynde at bearbejde den fysiske materie, den fysiske omverden. Og endelig mennesket, der står som et væsen, der med sin teknologi har opnået en rimelig høj grad af evne til det. Disse forskellige naturriger, vi har, de er i virkeligheden udtryk for forskellige stadier i en proces, der har til formål at virkeliggøre og fuldbringe det, som mennesket er nået frem til, nemlig at beherske den fysiske materie til fuldkommenhed, som om det var en åndelig materie. Og det nås den dag, mennesket er i stand til at opløse den fysiske materie, først og fremmest sin egen organisme, og flytte sig et andet sted hen med sin vilje, og så rematerialisere organismen igen. Så har mennesket nået en sådan beherskelse af den fysiske materie, at det nogenlunde svarer til den, der gælder for den åndelige materie, men på nogle ganske nye betingelser, for det er nemlig pointen, under hele det udviklingsforløb. Og her skal man lige indskyde, at Martinus forklarer jo mineralriget og planteriget og dyreriget og nu menneskeriget som en successiv proces, der hænger sammen, sådan at der sker et udviklingsforløb fra mineral til plante, og fra plante til dyr, og fra dyr til jordisk menneske. Og vel at mærke på den måde, at de væsener, der nu i denne fremmedartede form, som mineralmaterien er, de væsener, der lever der, det er dem, der går igen en gang og bliver planter. Og igen planterne, der engang bliver til dyr, og det er dyrene, der igen bliver til mennesker. Eller for at sige det omvendt, mennesket i dag har engang været dyr. Du og jeg har engang levet som rene dyr, og bag ved det igen som rene planter, og bag ved det haft en tilstand som mineralvæsener. Og det kan jo lyde utroligt og fantastisk første gang man hører det. Og derfor så må man jo sige, jamen altså, vi kan ikke bevise det i og for sig på anden måde, end hvis man giver sig til at studere Martinus' arbejde i hele sin sammenhæng, så vil man se, jamen der er en sådan indre logik i det, der er en sådan konsistens og samhørighed i tingene, at de gensidigt bekræfter hinanden.
Så hvis man har den mindste fornemmelse for den åndelige verden som en virkelighed, så har man et grundlag, der er tilstrækkeligt til, at man kan se, at der må være noget sandt i dette verdensbillede. Og jo mere man studerer det, jo mere siger det en, at der er virkelig grund til at nære tillid til det. Og herunder til det evolutionsforløb, som det taler om, hvor hvert enkelt menneske har gennemløbet sådan en evolutionsproces. Og pointen i denne evolutionsproces, det er at frembringe en helt ny skabeevne hos os, en helt ny sanseevne, som gør det muligt for os, når denne proces er til endebragt, gør det muligt for os at træde ind i den åndelige verden, udrustet med nogle fuldstændig nye forudsætninger, både for at opleve den og for at skabe i den. Og det er i virkeligheden en måde at imødekomme et af de skaberprincipper, vi talte om før, nemlig kontrastprincippet. Det er kontrastprincippet, der gør, at mennesket som Adam og Eva i paradisets have, for det er jo en myte, der fortæller om dette her. Og det er den myte, den fortæller, det er mennesket i en fjern fortid, hvor det levede i den åndelige verden, men havde oplevet den så gennemført og så længe, at det efterhånden kunne det hele ud og ind på de sansebetingelser og skabebetingelser, det havde til rådighed dengang. Og efterhånden, så til trods for, at det er selve paradiset, vi taler om, så bliver der alligevel trivielt og kedeligt. En snigende kedsomhed kommer ind i paradisets have som en slange og frister mennesket til at forsøge sig med noget, der er noget andet end paradisets have. Nemlig den fysiske verden. Det vi i paradismyten møder som kundskabens træ på godt og ondt, det er et symbol netop på den fysiske tilværelse, den fysiske livsform. Og frugterne på kundskabens træ, det er den nye sansestruktur og skabestruktur, der kan udvikles i den fysiske verden, men ikke i den åndelige verden. Og derfor så har slangen held med sig, når den frister Eva til at plukke en frugt af kundskabens træ, for hun var moden til at tage den frugt, fordi hun havde faktisk udlevet paradiset i den form, hun kunne opleve. Og så må vi sige beklageligvis, det var ikke en fejltagelse. Det var ikke en fejltagelse. Det var heller ikke en virkelig sammensværgelse. Og det var dybest set heller ikke en synd. Det var kun en synd på den måde, at livet i den fysiske verden, det er jo ikke det samme som livet i den åndelige verden. Og livet i den åndelige verden, det er et dagsbevidst samliv med guddommen. Og i det øjeblik, man vender sig fra den åndelige verden mod den fysiske verden, så vender man sig bort fra Gud. Og ordet synd betyder nemlig oprindeligt, helt oprindeligt, ordret, at vende sig bort fra Gud. Det der får et helt ny sansestruktur og oplevelsestruktur, er det samme, men også at skabe evne, det er jo så det, der altså egentlig er meningen, og det skal vi senere vende rigtig tilbage til at uddybe nærmere i en senere udsendelse, simpelthen som et helt afsnit. Men det har jo ført os til at tale om den fysiske verden, og nu kunne det så være interessant at gennemgå den, og vi er sådan lidt inkonsekvente, vi springer lige mineralerne lidt over, men kaster os til planterne, fordi vi vil gerne starte der, hvor der egentlig er første gang opleves liv, planteriget. Martinus har jo, jeg ved ikke om det er hans egne ord, men man kan jo besroligt sige, at han beskriver den første kriger. Planten som den første kriger. Den som første gang kræver i form af plads, ild, jord, vand, næring, lys, luft. Og så er kampen vel allerede så småt begyndt. Ja, det er jo i høj grad tilfældet. Fordi selv planterne ser meget fredelige og passive og inaktive ud, så er sandheden jo om dem, at de fører en fuldstændig ubønhørlig kamp med hinanden om plads og lys. Først og fremmest plads og lys. Fordi det er jo derigennem, de her får de stoffer, som de skal eksistere af. Altså det er dermed, de får føden, kort og godt. Og det foregår jo ganske enkelt ved, at de trækker vand og salte op igennem roden, og den bliver så bearbejdet i de grønne blade ved hjælp af sollyset, hvor sollyset er drivkraften. Og så bliver der omdannet til de stoffer, plantens blade osv. består i. Og det er jo en situation, hvor der appelleres til selvopholdelsesdriften i det enkelte plantevæsen, på en sådan måde, at det kan siges at være den første kriger i den fysiske verden, den første krigertilstand. Hvor man lever i konkurrence med hinanden, ubønhørligt og ubarmhjertigt. Men det må så samtidig siges, at planterne selv har ikke meget bevidsthed og viden om det. Det er jo en meget vigtig side af det, sådan som Martinus fremlægger det. Fordi den
viden planterne har i deres fysiske organisme, den er meget begrænset. Hvilket jo igen hænger sammen med, at planten, den har jo ikke udviklet et sansesystem, som for eksempel dyret har det. Den har ikke sansorganer, den har ikke en hjerne og et centralnervesystem til at bearbejde de forskellige stimuli, der kommer ind på den. Så det foregår på et meget mere ubevidst plan, på et instinktivt plan, hvor den kun er i stand til at ane forskel på behag og ubehag. Men den kan ikke gøre sig klart, hvad det er, og hvad der er årsagen til det, og alle de ting, som vi er i stand til, når vi taler om behag og ubehag. Det har vel også noget at gøre med, at den egentlig ikke har et nervesystem til at registrere en eventuel ubehag eller behagstilstand. Det er i hvert fald meget primitivt. Det er meget primitivt, ja. Den kan godt registrere, den kan godt kende forskel på behag og ubehag, men kun anelsesmæssigt. Den kan altså kun vagt erkende forskellen på de to ting. Du nævner i en af dine bøger rigtig godt eksempel på netop det der, hvad en vag oplevelse egentlig er. Du bruger billedet af et lysbilledeapparat. Nå ja, altså man kan tænke sig, at man har et lysbilledeapparat, hvor der er projiceret billedet op på lærredet, og så drejer man på linsen sådan, at det står fuldstændig uskarpt. Hvis man har set billedet i skarp tilstand, så kan man godt stadigvæk have en idé om, hvor de forskellige detaljer befinder sig. Men har man ikke set det, så vil man jo ikke vide, hvad det er, man ser. Men man er klar over, at det er et lysbillede, og man er klar over, at det har nogle elementer, der kunne være det eller det i sig. Men dermed er også alting sagt. Og sådan kan man sige, sådan er plantens oplevelse af den fysiske verden. Så kan man jo overfor det spørge, jamen er det så der alt, hvad planten den oplever? Kan man virkelig eksistere på en så elementær oplevelse? Nu talte vi jo før om, at det der er meningen med livet for alle levende væsener, det er, at det skal opleves. Men er det så virkelig tilfredsstillende, at det bare opleves så vagt og utydeligt, som en plante åbenbart gør det? Og til det siger man sig, at det er det selvfølgelig ikke. Og det medfører på den ene side, at planten ikke standser ved det. Den er ikke, giver sig ikke tilfreds med at være plante. Der er kræfter i planten, der gør, at den stræber imod at kunne noget mere, end det den kan i øjeblikket som plante. Og denne stræben vil føre den frem til i tidens fylde at blive borger i et andet naturrige, nemlig dyrerige. Det er en langsom og lang proces, men det er ikke desto mindre det mål, den har for øje, uden at rigtig gøre sig det klart oven i køben. Og dog, fordi der er nemlig en anden side af sagen, og det er, at ved siden af den oplevelse, planten har igennem sin fysiske organisme, så har den også en oplevelse ved hjælp af den åndelige struktur, den har bagved. For vi skal jo ikke glemme, at planten har en åndelig struktur bag sit plantelegeme, akkurat som hvert andet væsen har det. Og med denne åndelige struktur er planten i indgreb med den åndelige verden. Og der gælder for plantens åndelige struktur dette, at den er i virkeligheden meget højt udviklet. Sagen er nemlig, at planten er, for at vende tilbage til symbolet med Adam og Eva, planten er sådan set den fordrevne Adam og Eva, der har levet så længe i den åndelige verden, at den faktisk er udlevet. Men den åndelige struktur, planten har haft til at opleve den åndelige verden med, kan ikke forsvinde som ved et trylleslag. Den overlever i lange tider og befordrer stadigvæk en oplevelse af den åndelige verden, som planten har side om side med den fysiske oplevelse. Hvis vi sådan skal rekapitulere, så kan vi sige, at den har altså en meget stærk åndelig udvikling i sin oplevelse. I baggrunden, ja. Og så har den en anden bevidsthed, og der bruger Martinus jo et godt ord for det. Han kalder plantens bevidsthed for en natbevidsthed. Ja. Og hvordan skal man forstå det? Ja, det skal man jo forstå på den måde, at planten, den svinger imellem en fysisk bevidsthedstilstand og en åndelig bevidsthedstilstand. Akkurat som for eksempel mennesket gør det, på den måde, at mennesket, når det er vågent, så er det jo i en fysisk bevidsthedstilstand, og når det sover, ja, så er det jo, som vi har været inde på det før, i en åndelig bevidsthedstilstand, så oplever det den åndelige verden, så godt det nu kan. Og for plantens vedkommende gælder det samme, bare så at sige med omvendt fortegn, fordi den har nemlig sin hovedsagelige oplevelsestilstand i den åndelige verden, som den kommer fra. Den struktur, som bærer den åndelige oplevelse, det er den mest udviklede hos den, mens plantelægene, det kun er et spædt foster til noget, der skal blive i gang. Og derfor har den kun en meget svag oplevelse igennem den fysiske organisme. Så planten, den har sin, så at sige, sin primære oplevelse på det åndelige plan, altså sin dagsbevidsthed, mens den har sin natbevidsthed på det fysiske plan. Det vil sige,
Det planten oplever i den fysiske verden, det svarer til det, vi oplever, når vi sover. Man kan vel tale om en slags konkurrencemoment imellem den oplevelse, der er i den åndelige verden og den fysiske, i det den fysiske vil udgøre et modsætningsforhold til dens åndelige oplevelse. Det er rigtigt. Og det er sådan set det, der retfærdiggør, at den overhovedet er i den fysiske verden, og stiller sig foreløbig tilfreds med det, den kan få ud af altså kontakten med den fysiske verden, gennem det plantelegeme, der er udviklet. Fordi sandheden er, at når planten overhovedet fra at have været Adam og Eva i paradisets have, træder ud af paradisets have og ind i den fysiske verden med de konkurrencevilkår, der gælder der, så er det utrygtigt, fordi dette kontrastprincip gør sig gældende. Det gør sig gældende på den måde, at den længes efter en modsætning til al den harmoni og al den positivitet og al den vidunderlighed og al den kærlighed, som den har oplevet igennem millioner af år. Ja, vi må nok sige, for lytteren lyder det nærmest gagak, ja, ikke? Fordi her sidder vi og længes efter kærlighed, ja, varme, lys, ja, og venlighed, og nu, ja, sidder du og taler om et væsen, ja, som jo, ja, tilsyneladende, ja, ønsker modsætningsstof. Så altså, du kan ikke, for du det, må... Det er svært at forstå, og det er jo ganske klart, det er svært at forstå, men man kan måske få en anelse om det ved at tænke på det, som mange mennesker i dag kommer ud for med 5 ugers ferie. Hvis de skal have de 5 ugers ferie i et ret, og de ikke har meget stærke interesse at dyrke, så vil de før eller siden komme i den situation, og det viser erfaringen jo også, at de længes tilbage til deres arbejde. Og det skulle man jo også synes var umuligt, når man tænker på, hvor trivielt og kedeligt et arbejde mange mennesker har. Men ikke desto mindre, så længes de efter en modsætning til dette ferieliv. Og det er for så vidt det samme, der sker for planten, bare i en helt anden skala. Men det er jo fordi, at det planten kan opleve i den åndelige verden, det har den jo oplevet så mange gange. Det er jo ligesom at få fortalt en god vittighed ind til trivialitet. Til sidst kan man jo ikke holde ud til at høre lyden i luften af den vittighed. Man længes efter bare noget andet, ligegyldigt hvad det er. Og for at sige det meget groft og firkantet, det er sådan set det, der forklarer, at planten træder ud af den åndelige verden og ind i den fysiske verden. Og så skal man jo så også gøre sig klart, at der gælder jo netop det for planten, vi allerede har været inde på, at det, den kan opleve af den fysiske verdens ubehageligheder, er jo meget vagt, fordi dens organisme er ikke særlig udviklet. Og derved ligger der en slags beskyttelse for den i, at den ikke har noget meget veludviklet sanseapparat til at begynde med. Så Gud holder hånden over. Gud holder hånden over den. Ja. Når nu planten har opholdt sig lidt i sin natbevidsthed, jeg er begyndt at ane, hvad modstanden indebærer, så begynder der at ske sådan et vis konkurrenceforhold fra den fysiske verden op mod, ja, hvad skal vi kalde det, det åndelige væsens tilstand. Og den begynder at blive en lille smule mere bevidst. Så begynder den at finde ud af, at det gør lidt ondt, har jeg forstået. Ja, Martinus fremstiller det på den måde, at efterhånden som planten årtusind efter årtusind er i den fysiske verden og udsættes for alle de påvirkninger, som foregår der, så udvikles der ganske langsomt og gradvist anlæg i den til en mere og mere nuanceret oplevelse af det, der foregår i den fysiske verden. Og det betyder, at den på det åndelige plan, hvor den jo er med sin primære bevidsthed, der får den jo impulser ind, som i stadig højere grad konkurrerer om dens opmærksomhed med det, der foregår i den åndelige verden. Og meget af det, planten udsættes for, er jo overgreb på dens organisme. Dyrene spiser den, og naturkræfterne er hårde ved den, og frost og kulde, og hvad der ellers kan overgå den. Og alt sammen er det jo noget, der appellerer til dens urbegær, dens begær efter at fastholde evnen til at opleve, og dermed altså den selvopholdelsesdrift. Og den reagerer på disse påvirkninger ved langsomt at udvikle, ved siden af en større sansedygtighed, også en begyndende evne til at forsvare sig, til at tage forholdsregler over for de ubehagskilder, som er onde ved den på forskellige måder. Hvad kunne det for eksempel være? Ja, altså sådan noget som helt indlysende, sådan noget som tårerne, brændenældens brændehår, bitre safter, alle den slags ting, som klæbrige stopper og sager, ja. Alt muligt, som gør, at den ikke er så stor lækkerbisken, som den ellers ville være, og dermed er med til at beskytte den imod disse overgreb i et vist omfang. Selvfølgelig er det jo ikke nogen effektiv beskyttelse, og det er sådan set heller ikke meningen fra guddommens side, fordi dens udvikling skal jo ikke standse ved det, at den bliver plantet. Det er meningen, at den skal fuldføre et meget større løb,
Og derfor så er der grænser for, hvor meget Gud kan holde hånden over den i det lange løb. Men samtidig skal det tilføjes, at planten er en del af Gud selv, og den har frivilligt indladt sig på det af gode grunde. Og de grunde, det var dem, vi blandt andet talte om som sanseredskaber, ja, og oplevelsesmuligheder, ja, og dermed også et helt nyt apparatur. Den skal have skabt en fuldstændig ny organisme på, ja, en fuldstændig ny måde at opleve livet på. For rigtig at kunne opleve en ny åndelig verden. Ja. Hvis vi bliver lidt ved planten, så har vi jo også andre ting. Man kunne forestille sig, at en plante, som står ligesom bundet til et bestemt sted, den ville efterhånden opøve et vist ønske om at flytte sig. Det er klart, fordi det er jo en nærliggende måde at takle problemerne på. Det er jo at unddrage sig dem gennem flugt. Subsidiært, hvis den kunne ovenikøbet angribe fjenden på en måde, som slog den tilbage. Men altså først og fremmest ved at kunne flytte sig og dermed flygte fra farerne, det er jo klart, det er en nærliggende egenskab, som en plante må ønske sig. Og alle de ønsker, som igen naturens påvirkning af planten undfanges i den, som følger den kamp for at overleve den fører, alle disse ønsker vil føre til, at der udvikles organiske anlæg i den, som ganske langsomt betyder en opfyldelse af disse ønsker. For eksempel? Ja, altså evnen til at bevæge sig. Det er jo sådan set det vigtigste, man kan tale om. Men altså, vi har allerede været inde på de der beskyttelsesforanstaltninger, den har med torne og pigger og safter og væsker og så videre. Men hvordan kan den flytte sig? Ja, altså, det kan jo i og for sig ikke flytte sig som plante, undtagen i ganske få tilfælde. Altså, der er jo planter, der flytter sig ved, at de driver på vandet, for eksempel. Altså, det er andemad jo et eksempel på. Ja. Men altså, det er jo marginalt tilfælde, det er jo undtagelser. Det er jo først i det øjeblik, den overskrider grænsen til dyreriget, at den kan flytte sig. Og der har man jo mange overgangsfænomener, især hvis man vender sig mod de livsformer, der findes i havet, som søanemoner og den slags ting, der indirekt kan flytte sig ved, at de bruger fast på en musling eller et andet dyr, der kan flytte dem rundt omkring. Og her er de altså to former, prøv at belyse det lidt nærmere for os. Sådan som overgangsformer, siger du. De er planter, der er dyr, eller hvordan? Søanemoner? Ja. Ja, det er jo det er sådan set overvejende dyr. Ja. Det er jo blevet så dyr, men de har jo en masse af plantens karakteristika i deres form. Og hvis man ser godt efter, så er der jo en masse forskellige overgangsformer, som mere eller mindre placerer sig enten på overvægt til dyresiden eller på overvægt til plantesiden. Kan du nævne flere? Ja, som overvægt til plantesiden kan man jo meget nærliggende nævne den kødædende plante, som jo er en konkret plante, der kan ernære sig ved fotosyntese, altså ved at udnytte sollyset på samme måde som alle andre planter gør, og som ikke har behov for animalske fødeemner, sådan som den tager det til sig som kødædende plante. En kødædende plante, den er ikke afhængig af de dyr, den kan fange. Den kan godt trives og klare sig uden. Men undersøgelser har vist, at den har det bedst, når den er for dyr, altså for animalsk føde. Det vil sige supplement? Et supplement, ja. Mm. Det er et kosttilskud, som er stigende vigtigt for den. Og som Martinus fremstiller det, der er den kødædende plante helt klart en plantevæsen, der er ved at udvikle sig. Det er ved at udvikle de første anlæg til det at blive et rovdyr. Så hvis man så sådan en kødædende plantes fremtid fuldbyrde sig, så vil man se, hvordan den mere og mere udviklede evne til at manifestere sig som et rovdyr. Nu talte du om, det var et overgang. Det gælder jo også en søanemone. Den er jo også et plantelignende rovdyr. Og den hører til dyreriget, men den ligner jo stadigvæk i stor udstrækning en plante, og opfører sig som plante, og står egentlig selv fast, kan ikke flytte sig, undtagen ved hjælp af de dyr, der flytter rundt med den. Men den har jo med sine tentakler, og det der, som fanger smådyr med, der ligner den jo stadigvæk en plante. Ja, og men den er blevet en kødædende plante, der har overskredet grænsen til dyreriget. Og er blevet afhængig af det. Og er blevet helt afhængig af det. Den kan ikke leve i fotosyntese mere. Når vi nu taler om overgangsvæsenerne, så var det jo egentlig overgangsvæsenerne for plantet dyr her, så får vi jo med rette lige far tilbage i den anden ende af planteriet og sige, hvordan var det nu med overgangsvæsener mellem mineral og plante, selvom vi ikke har defineret mineralet? Så. Ja, jo, hvis man ser på planteriet kontra mineralriget som en successiv evolutionsproces, altså en gradvis proces fra mineral til plante, så har man jo også overgangsformer mellem mineralriget og planteriget. Og det er jo blandt andet alle krystalformerne, og herunder ikke mindst iskrystallerne på vinduerne, som jo også karakteristisk nok ligner planter i stor udstrækning. Men ordentligt kan sætte blomster og alt muligt.
Og det interessante ved disse isblomster, det er jo, at hvis man undersøger dem mikroskopisk, så kan man se, at de har en cellestruktur i sig. Nemlig en cellestruktur, der er repræsenteret ved det, vi kender som snekrystaller. Vi kender, har jo alle sammen set billeder af snekrystaller, der går ud fra, hvor vi kan se den der sekskantede form, som kan variere det i det uendelige. Og denne sekskantede mineralform, det er også udtryk for, at man nærmer sig planterigets tilstand. Det er en organisation af materien, der ligger ud over det rent mineralske, som på mange måder bringer mindelser om planteriget med sig. Og det interessante ved det, det er, at sådan en snekrystal, den indgår i isblomsterne som dens celler. Så isblomsten er bygget op af celler i form af snekrystaller, akkurat som en plante er bygget op af celler i form af planteceller. Og der mødte vi så livsenhedsprincippet. Der mødte vi livsenhedsprincippet, og vi mødte et overgangsfænomen mellem mineralriget og planteriget. Jeg skal lige sige, referere til det princip, som vi jo talte om i en tidligere udsendelse, ja. Nemlig princippet om liv inden i liv inden i liv. Ligesom kinesiske æsker er der inde i hinanden. Ja. Nogle mennesker stiller jeg spørgsmålet omkring planteriget. Jamen er det nu sådan, at vi skal igennem hele planteriget, det vil sige, at jeg skal både være græs og brændnælde, og jeg skal være tulipaner, jeg skal være palmer, jeg skal være høj cypres, eller hvordan i alverden foregår reinkarnationsprocessen. Ja, eller reddet gulderod. Ja, i den sidste ende. Hvad ender jeg dog med, og hvor avanceret skal det være? Og her er det jo egentlig tale om nogle principper. Ikke? Jo, det er der. Altså, der taler Martinus jo om kosmiske udviklingsbaner. Og forstår herved dette, at de forskellige organismeformer, de repræsenterer deres egne udviklingsforløb, hvor der altså er både en fortid og en fremtid at tage i betragtning. De planteformer, vi kender i øjeblikket, de har jo rødder i en evolutionær, altså en udviklingsmæssig fortid, som man mere eller mindre har kendskab til. Gennem biologi. Gennem fossillærer og sådan noget. Ja, og planteformer tilbage i tiden. Netop, ja. Og tilsvarende har de en fremtid for sig, hvor de viderefører de udviklingslinjer, de repræsenterer. Så man skal ikke igennem alle de forskellige planteformer, der er. Det gælder sammen inden for dyreriget. Vi har jo en masse forskellige dyrearter, som hver repræsenterer en udviklingslinje. Og disse udviklingslinjer vil blive videreført i tiden, mere eller mindre. Fordi det er jo rigtigt, at nogle af dem knækker jo af evolutionært. Det er en sag helt for sig selv, og det skal vi ikke komme ind på her. Men det kan vi tage op ved en anden lejlighed. Men altså for at besvare spørgsmålet, så mennesket, det er inde i sin udviklingslinje, den vil blive videreført i tiden, og den har jo tilsvarende en fortid. Og ved siden af mennesket er der andre udviklingslinjer, for eksempel insekterne med deres mange forskellige arter, der hver for sig er bilinjer, der fører fremad, og sådan fremdeles. Så man skal ikke være det hele, man har sin linje. Og det der vel egentlig er grundlaget, det væsentligste, det er vel egentlig den sum af oplevelser og erfaring, som er basis for formålet med at overhovedet at være der. Jo, fordi alle har jo del i livets oplevelse på fysiske betingelser, og alt hvad det fører med sig i retning. Først og fremmest er oplevelsen af materiens modstand, at den er tung at danse med. Det oplever de alle sammen, uanset i hvilken form de er, og det er pointen i den fysiske livsoplevelse. Et hvert rige, og selvfølgelig også planteriget, det består af en masse ting, det består af en masse former for energi, som er struktureret på forskellige måder. Og dermed er der så opstået en fysisk verden, en planteverden, som vi nu har talt lidt om. Men dybest set er alting jo åndeligt. Det er en åndelig idé, men det er også en åndelig energi. Så der står vel også åndelig energi bagved udformningen af en hvilket som helst rige. Det svarer Martinus i hvert fald bekræftende på. Han siger, at der findes i virkeligheden ikke noget som helst andet end den åndelige verden. Og den fysiske verden er bare en særlig tung udgave af den åndelige verden. Det er jo et herligt udtryk. Ja. En særlig tung udgave. Ja. Ja. Og denne tunge udgave, den frembringes ved hjælp af det forhold, at al materie jo ved roden er noget ganske andet end det, vi forestiller os om det. Fordi vi mener jo, at materie, det er noget meget håndgribeligt, noget meget massivt, som er til at føle på. Og selvfølgelig er det til at føle på, men det er slet ikke så håndgribeligt og så massivt, hvis man undersøger det til bunds. Og det har vi jo bekræftelse på fra naturvidenskabens side. Fordi den fremstiller jo materien som et spørgsmål om ultramikroskopiske partikler, som er så små, at vi aldrig nogensinde har set nogen af dem. Altså atomverdenen. Atomverdenen.
De partikler, som danner atomverdenen, de er så mikroskopiske, at hvis man for eksempel tænker sig, at de skulle gøres, forstørres op og gøres synlige som bordtennisbolde, så ville det medføre, at en vanddråbe, hvis nu det var partiklerne i en vanddråbe, man ville se på den måde, så skulle denne vanddråbe forstørres så meget, at den ville tilsammen danne et volumen, der svarer til Furesøen, det er jo Danmarks, en af Danmarks vandrigeste søer, Furesøen tømt for vand hver eneste dag i 50.000 år. Det er jo et herligt billede. Ja. Så små er de partikler. De er så små, at ingen nogensinde har set nogen af dem. Men ikke nok med det. Der er så stor afstand imellem dem, at det allermeste, det er tomrum. Og det vender vi tilbage til, når vi skal have den særlige udsendelse, hvor vi sammenligner naturvidenskaben og kosmologien og stiller spørgsmålet, er tomrummet i virkeligheden selve livet? Mm. Men den gemmer vi lidt med. Den kan vi gemme lidt, ja. Fordi det, jeg gerne vil frem til her, det er jo altså dette at dementere materiens bestandighed. Ja. Det, at den er så voldsom fysisk. Den som... er i virkeligheden utrolig luftig. Altså, hvis man tænker sig, alle jordens 5 milliarder mennesker presset sammen, så der ikke var spor tomrum imellem de partikler, de består af, så kunne de alle sammen være i et risengryn. Resten er tomrum. Så vi består overvejende af tomrum, og det er jo ikke særlig fysisk. Nej, så behøver vi ikke på aromansk kur mere, det kan jeg godt. Nej, og det er jo, når jeg tager det ind, så er det jo nede for at retfærdiggøre Martinus' påstand om, at dybest set så er også den fysiske verden overvejende åndelig verden. Jamen, hvad er der så tilbage, kan man sige? Ja, der er jo de der bitte små partikler, men hvis man går ind og undersøger dem, så viser det sig, at de også består af endnu mindre partikler, som har lige så meget tomrum imellem sig, som vi kender det fra den verden, vi nu er i. Og som oven i købet skifter mellem bølgebevægelser og partikeldannelser og sådan nogle andre ting, netop, ja. Akkurat. Så dybest set, så er det hele et spørgsmål om kræfter, som man fysisk set ikke kan gøre rede for, men som Martinus hævder, er åndelig energi. Og som man kan gøre rede for rent intuitionelt. Netop, ja. Så man kan se opbygningen af ved hjælp af intuitionen. Og der viser det sig, at al energi, som danner den fysiske verden, og i øvrigt også al energi, der danner den åndelige verden, er sammensat af 7 elementar energier, 7 mindre energier, om jeg så må sige. Grundenergier kalder han dem. Og disse grundenergier, de kan så kombineres, de har hver for sig nogle bestemte egenskaber, og de kan indbyrdes kombineres i forskellige forhold, og derved så får man forskellige svingningsmønstre frem. Og et af disse svingningsmønstre er planteriget. Man kan måske sammenligne det med egentlig at lave mad. Man kan have nogle bestemte ingredienser, ja. Og ud af det kan man lave noget meget forskelligt, afhængig af hvordan man blander det. Ja, eller en maler med sin palet og 7 farver på paletten, og ved hjælp af de 7 farver kan han male alle de billeder, der overhovedet kan tænkes. Sådan er grundenergierne i deres princip. Og en af de riger, som fremkommer ved en slags kombinationscocktail, det er vores berømte planterige, som er aftens ende her. Ja, netop. Planteriget, hvis man undersøgte de energier, der danner planteriget, de energier, som ligger til grund for de bitte små partikler, der virvler rundt, hvis man undersøgte disse energier nærmere med så at sige et intuitionsmikroskop, så vil man se, at de er bygget op af de 7 grundenergier i et ganske bestemt mønster. Og dette mønster skal vi ikke fordybe os voldsomt i her, bortset fra det ene, at der kunne måske være grund til at nævne de 7 grundenergier ved navn. Fordi det vil give folk ligesom en idé om, hvad det er, vi taler om, og det vil først og fremmest give et indtryk af, at det er åndelige størrelser, vi taler om. Den første energi kalder Martinus instinktenergien, og det er i øvrigt den energi, der dominerer billedet i planteriet. Det er instinktenergien, og det kan vi vende tilbage til senere. Den næste energi, det er den, der netop er ansvarlig for, at materien er så tung at danse med, at den er en tung udgave af den åndelige verden, og derfor kalder Martinus den for tyngdeenergien. Ja, og så er der straks nogen, der tænker på tyngdekraften. Ja, men det er ikke uden grund, fordi tyngdekraft og tyngdeenergi hænger nøje sammen. Det er tyngdeenergien, der begrunder, at tyngdekraften virker. Men det er ikke det samme. Men det er ikke direkte det samme. Det er det. Tyngdekraften er en konsekvens af tyngdeenergien. Tyngdeenergien er årsagen, tyngdekraften er virkningen. For tyngdekraften opstår der, hvor meget tyngdeenergi er samlet sammen, som en konsekvens af det. Den næste energi igen, det er den, der ligger til grund for alt, hvad vi kalder følelse. Det kalder Martinus så følelsesenergien. Og det er både følelse i åndelig forstand og i fysisk forstand. Den fjerde kalder han intelligensenergien, og det er jo helt klart en åndelig egenskab. Han bruger som etikette for den. Og hvilket igen klart henviser til, at den er af åndelig natur. Den femte
er intuitionsenergien, der jo altså ligger til grund for evnen til at have sugerør inde i Guds visdomsudsagen, som vi var inde på. Sugerørsenergien, ja. Så altså okay, den kosmiske sugerørsenergi. Og endelig den sidste er hukommelsesenergien, som altså ligger til grund for alt form for hukommelsesvirksomhed. Herunder også i datamaskiner for eksempel, er det hukommelsesenergien, man satser på. Og vi kan så lige sige til lytterens information, at det er netop igennem alle disse udsendelser her, at du får lejlighed til at stifte bekendtskab med, hvordan at de enkelte energier egentlig er bygget op, og hvad de står for, hvad deres karakteristika er, plus hvad det resulterer i, både åndeligt og fysisk. Og der kan du lytte til de næste udsendelser, som netop vil vise både dyreriget og jordisk menneskerige og enligt menneskerige og åndelige verdener, baseret på de her energier, som altså var instinkt, tyngde, følelse, intelligent, intuition og hukommelse. Plus den syvende, der koordinerer de seks andre, og som i virkeligheden er udspring for de seks andre, af hvilken grund Martinus kalder den moderenergien. Og den har en koordinerende struktur. Den har en koordinerende virkning, for det er den, der udmønter sig selv i de skabeprincipper, vi har talt om før. Kredsløbsprincip, kontrastprincip, perspektivprincip osv. Det fører så frem til at tale om vores kære planterige her. For du nævnte noget om, at det jo ikke var instinktenergien, der lavede det hele. Nej. Det var ligesom en kombination, men Det var dog fremherskende. Det var den dominerende. Kan vi sige noget om instinktenergien, hvis man skulle sige, hvad består den af, hvad gør den? Ja, jo, det kan man godt. Fordi man kan sige, at ligesom begrebet hukommelsesenergi henfører til den evne, vi har til at lagre vores erfaringer, lægge dem på lager, så vi kan fastholde dem. Det er den måde, hukommelsesenergien ytrer sig på. Tilsvarende ytrer instinktenergien sig som vores evne til at opbygge automatfunktioner. Således at vi efterhånden, som en automatfunktion bliver virkelig gennemarbejdet og opbygget, så aflaster den jo vores opmærksomhed, så vi kan tage fat på nogle andre opgaver. Og det, der er altså grundlaget for vores evne helt nede ved roden, grundlaget for vores evne til at opbygge automatfunktioner, så vi opnår virtuos færdighed på et eller andet område. Det kan være at skrive på maskine, eller spille på klaver, eller jonglere med 10 bolde i luften, eller få et hjerte til at slå sig selv, uden vi tænker over det, og tusind andre ting. Det er instinktenergiens karakteristika. Det er den signalement, mere end noget andet. Det er automatik. Og der kan vi jo så glæde os over dens indvirkning i mikrokosmos. Dels det, og dels er det jo meget forståeligt, at et planteri, der er så passivt, men alligevel er i en organisk form, at det baserer sin eksistens på en energi, der i høj grad befordrer automatfunktioner. Fordi når planten ikke er bevidst i sin egen tilværelse i den fysiske verden, så må den jo støtte sig til noget andet, end selv at have indgreb i tingene, selv at have hånd i hanke med tingene. Og det, den støtter sig til, det er instinktenergien, som sætter den i stand til at befordre alle sine læringsprocesser fuldstændig automatisk, uden den tænker over noget som helst. Både med hensyn til livsprocesserne i den, med hensyn til formeringsprocesser og alt muligt andet. Og når du siger formeringsprocesser, så mener du altså... Trøjspredning og bestøvning og alt det, der hører med til befordring af arten. Og det er jo noget, der er meget vigtigt, netop befordring af arten. Det er jo, så er vi tilbage til en kernepunkt i hele kosmologien, seksualiteten som grundlag. Og så kan man sige, der er det jo godt, at der også er automatprocesser, som kan sørge for det. Det er jo helt nødvendigt som en overlevelseskvalitet, at den kan befordre alle de automatiske funktioner. Og det er, at hele dens udvikling er lagt på, fordi det skal nemlig siges, at hele det udviklingsforløb, planten gennemløber, det er forberedt i den åndelige verden, den kommer fra, som den oprindeligt frivilligt er trådt ud af. Det er forberedt som et vældigt projekt, den virkelig gør. Så ligesom der forud for et hus er nogle tegninger, eller forud for et brobyggeri er nogle tegninger og en projektbeskrivelse, så er der også forud for det, at et væsen træder ud af den åndelige verden og ind i et evolutionsforløb i den fysiske verden, et vældigt projektmateriale, der er forberedt, og som den virkelig gør igennem sin. Det er, at den gør alvor af at træde ind i den fysiske verden og møde de udfordringer, der er der. Disse udfordringer, de appellerer til den på en sådan måde, at den stimuleres i sit evne til at udfordre projektet, at virkeliggøre projektet, som den har med i kufferten, i den åndelige kuffert, den har bag den fysiske organisme. Nu er instinktenergien den hovedenergi, som planten gør nytte af.
Der er andre i nogle andre størrelsesforhold, kan vi sige, nogle andre former, ja. Skal ikke beskæftige os voldsomt meget med dem, men da vi samtidig skal tegne et signalement af instinktenergien, så vil vi gå lidt ud over planteriet og ligesom sige, andre ting, der kendetegner instinktenergien end automatismen, det er jo også, at den også findes i en slags åndelig udgave, i det, at den jo i vores eget sind som mennesker også er befordrende for nogle af de ting, som vi kender som vores bevidsthedsprocesser, for eksempel vanetænkning og andre ting. Ja. Kan du nævne nogle andre eksempler af instinktenergi netop i vores, skal vi sige, egen bevidsthed som mennesker? Ja, det kan jeg jo sådan set godt, uden jeg sådan lige har noget på rede hånd. Fordi det, der karakteriserer instinktenergien, er jo som sagt automatprocesser. Men en meget, altså, skulle man pege på noget, så er det jo for eksempel naturfolks fantastiske evne til at lade sig lede deres instinkt i overlevelseskampen. Man kan jo tage pygmæerne for eksempel, som har et så veludviklet instinkt, at det sætter dem i stand til at finde vand dybt nede i jorden, hvor andre ikke har nogen som helst chance for at finde det. Og det hænger jo igen sammen med, altså der må man jo forstå, hvordan instinktenergien arbejder som automatenergi på et højere niveau, end der, hvor vi har planten. Man kunne tage en mellemproportional, nemlig en ganske almindelig honningbi-dronning. Hun viser sig nemlig i stand til at kunne forudse 3 uger i forvejen, hvordan vejret vil være den dag en ganske bestemt kløvermark, der ligger inden for hendes territorium, hvordan vejret vil være den dag den blomstrer. På det grundlag afgør hun, hvor mange æg der skal lægges, ud fra en kalkulation på, hvor meget afkom denne kløvermark kan føde. Det ved hun 3 uger i forvejen, og så kan man spørge, hvordan kan hun vide det? Ja, det ved hun simpelthen på den måde, at hun gennem sine arbejderbier får informationer ind om vejret i øjeblikket, om hvordan kløvermarken står, om tusinder af forskellige bitte små ting, der kendetegner det meteorologiske billede i øjeblikket. Databasen bliver samlet. Alle disse erfaringer bliver så konfronteret med en database, hun har kontakt med, nemlig hele bislægtens erfaringer gennem årmillioner. Den er nemlig til rådighed for hende på et instinktivt plan, og det skal forstås på den måde, hun kan kontakte det med sit instinkt, uden at vide, hvordan hun bærer sig ad med det. Men hun har nogle sugerør ind i denne database, instinktivt, ubevidst, som gør, at hun får et output ud, der nøje fortæller hende, eller rettere sagt, som af sig selv får hende til at regulere sin ægproduktion i henhold til, hvordan vejret det vil blive. Og det sker jo simpelthen ved, at alle de der forskellige data, der kommer ind, de er tilstrækkeligt til, at når de bliver bearbejdet i databanken af tilstrækkeligt stort omfang, som der jo netop taler om, når man har hele sektens erfaring fra millioner tilbage til rådighed, så er denne bearbejdning af de indkomne data tilstrækkeligt til helt nøjagtigt at sige, hvordan vejret det bliver den dag. Det er den mest sikre meteorologiske forudsigelsesmekanisme, der findes. Det slår Voldborg. Det slår Voldborg, ja. Det må vi sige. I vores videre søgen efter at identificere denne her instinktenergi, som ligesom er hovedkraften, hovedenergien, hovedgrundenergien bag ved planteriget, der er vi også nødsaget til at se på den. Den er jo også i vores egen bevidsthed, fordi alle energierne er alle veje. Bare i forskellige forhold. Og der er jo også noget, som vi oplever som mennesker, hvor instinktenergien er bæreren. Jo, den sætter også sine fingeraftryk i den menneskelige udfoldelse, og det er jo igen altså det automatiske moment, der er det afgørende. Og det røber sig jo blandt andet igennem sådan noget som konservatisme, trangen til at udvikle ritualer. Ja, hvad mener du med trangen til at udvikle ritualer? Ja, altså inden for det religiøse liv, jeg har, der gør der så en voldsom trang til at skabe ritualer, at kapsle det religiøse liv ind i nogle retningslinjer, som skal følges meget strengt, og det kalder man jo ritualer. Og sakramenter. Altså, sakramenterne er jo også et ritual. Og sådan noget som traditioner er jo bare et andet fingeraftryk af instinktenergiens virksomhed i den menneskelige tilværelse. Så, altså fiskestegn til jul og... Ja, akkurat. Så det er måske lidt for tyndet udgave af instinktenergiens virksomhed, men det er ikke desto mindre dens umiskendelige signalement eller fingeraftryk, der viser sig. Inden for New Age-bevægelsen er der jo også en trang i nogle grupper til at lave ceremonier.
Er vi i virkeligheden ikke, når vi sådan dybest set analyserer os frem til det, at hende i en gammel verdensimpuls, instinktborgerne energier? Jo, det er klart, og det er jo, altså grunden til det, det er jo ganske enkelt, at man ved hjælp af ritualet forsøger at indfange de åndelige, guddommelige energier og kræfter, som man ved et tilfælde mere eller mindre har været i kontakt med. Det kan jo være, at et eller andet menneske har haft en vision af det guddommelige. Det kan jo godt ske, at det har et glimt af det guddommelige, at der pludselig åbner sig spontant et af disse centre, som ligger og venter hos os alle sammen. Det kan godt pludselig ved en eller anden påvirkning have åbnet sig, så det får et glimt af det guddommelige. Og dette glimt gør et umådeligt indtryk på det, og forlener det med en udstråling, som gør, at det kan få sine omgivelser vundet for sin erfaring på en sådan måde, at man vil helligholde denne erfaring. Og i forsøget på så at helligholde den, udvikler man et ritual, som skal appellere til deltagernes følelsesliv på en sådan måde, at dette følelsesliv bringes i en tilstand, der minder om den, som var aktiveret hos vedkommende, der havde den åndelige oplevelse. Det er jo også det, der i virkeligheden ligger, som du var selv inde på sakramentet, altså nadveren. Det er også det, der ligger i, altså der er pointen i Jesus indstiftelse af nadveren, at man skal mindes hans liv og hans død og hans indsats igennem det at spise brød og drikke vin. Det er jo et rituelt symbol for hans betydning og det, han har stået for. Og hensigten, det er jo, at for det menneske, der oprigtigt tager denne nadver, at få det til at opleve sig i de disciple sted, som Jesus var omgivet af i sin samtid. Oplevede så virkelig, at man som om man selv var til stede og oplever det sakrale ved det, altså det hellige og det hellige i offeret, i det personlige offer. Og det er altså disse forsøg på at ritualisere og lægge et handlingsforløb ind i nogle bestemte faste rammer, det er helt klart instinktenergien, man samarbejder med og satser på. Benytter sig af. Og benytter sig af. Og det er jo meget, det viser sig jo endnu mere tydeligt på den måde, at sådanne ceremonier, de kan efterhånden miste deres betydning på den måde, at man glemmer, hvad det egentlig er, de har stået for, men de kører alligevel videre som tomme ritualer. Og der er det helt klart instinktenergiens fingeraftryk, der viser sig. Og der har det ikke noget indhold længere. Hvis vi fører os tilbage til vores planterige, så kan vi jo se, at den ikke alene er kendetegnende, men også absolut en nødvendighed for det, som sker i selve planteriget, instinktenergi. Det er et uundværligt fosterstadium. Når nu at et rige er ved at rinde ud, og et nyt er ved at rinde til, hvis man kan sige sådan, er det så et udtryk for, at nu er der ikke mere så meget instinktenergi, eller er det fordi, at man kan indkapsle disse grundenergier i en slags kredsløbsprincip også? Det kan man godt, og i det øjeblik, man gør det, så tager man jo den syvende grundenergi i betragtning også, altså moderenergien, som jo netop udløser disse skabeprincipper, og herunder blandt andet kredsløbsprincippet. Og den måde, det virker på nu i plantevæsens tilfælde, men også i menneskets tilfælde, det er jo det, at for det første, så er den tilstand, planten befinder sig i, den er på ingen måde fuldt tilfredsstillende. For det første er den udsat for alle de farer og genvordigheder, som en plante nødvendigvis må være udsat for. For det andet, så har den jo også udlevet den åndelige verden, den har bagved sig. Så den er heller ikke noget at bygge videre på. Altså må den fremad, hvis den vil have tilgodeset sit behov for fornyelse i sin livsoplevelse. Og i den forbindelse så også at sikre sin egen fysiske beståen noget bedre. Så må den fremad, og den eneste måde at komme fremad på, det er ved at udvikle nogle nye evner og talenter. Og disse evner kan så meget lettere udvikles, som de, som jeg før var inde på, er projekteret i forvejen. Altså anlæggene er projekteret i forvejen, som små kim, der ligger parat, som sovende øjne. Vi har jo sovende øjne ude på planter og træer, som viser sig på den måde, at hvis et træ bliver provokeret tilstrækkeligt meget. For eksempel havde vi et lindetræ herude i gården, som hvor alle bladene blev et af nogle bestemte spinderlarver, og til trods for at den blev fuldstændig bladløs, så viste det sig, at den havde nogle små bitte skjulte knopper siddende rundt omkring, som så kom til udfoldelse. Og det ville de jo ellers ikke være blevet. Du siger reserver? Reserver, ja. Og sådan er der dybt inde i plantens struktur nogle reserver, en masse reserver, som har rod i den fortid, den har bag sig, hvor der er udviklet det projekt, der nu skal virkeliggøre i den fysiske verden.
Og det er dem, der gør det muligt for den, til trods for dens ringe intellektuelle formåen, så er det disse reserver, disse sovende åndelige øjne, der gør det muligt for dem, at udvikle stadig nye evner til at klare frisag i kampen for tilværelsen, og hvorved at den fosterproces befordres, som den befinder sig i. Så på plantens vedkommende, der gælder det, at den i kraft af den kamp, den lever, så fremelskes nye anlæg i den, som ligger parat til det. Har Martinus givet nogen forklaring eller oplysning om forskellen imellem et træs oplevelse og så en brændenælder? Altså for nu tager jeg størrelser ind som tankevirksomhed her. Det har han altså for det første ikke, men det fremgår helt klart, at forskellen bogstaveligt talt ens. Forskellen er bogstaveligt talt ens. Der er så at sige ingen forskel. Det er sådan, fordi planten har jo ikke noget bevidst forhold til den fysiske verden. Det er jo kun det, den oplever, det er behagsanelser kontra ubehagsanelser. Udifferentierede behagsanelser kontra ubehagsanelser. Det er, hvad den oplever, hverken mere eller mindre. Og det, der er dens mål, det er netop at få det afløst af en mere differentieret oplevelse, svarende til, at man stiller lidt mere skarpt på objektivet til lysbilledapparatet. Så kunne man jo netop forestille sig den tanke, at et træ ville være mere udviklet. Det kunne man godt, men så er man altså inde på forestillingernes område. Ja, det er ikke og noget, ikke det, Martinus har oplyst. Altså, det har han ikke detaljeret. Fordi hvis man kigger på starten af et planterige og slutningen af et planterige, så må der jo være forløbet en erfaringsopbygning. Det er klart, der er jo opsamlet et stort antal erfaringer. Og man kunne så forestille sig, at det vil resultere i et forøget sanseapparatur i slutningen, i starten. Det er givet. Det er helt givet. Hvilke planter vil du stille over for hinanden? Ja. Altså, rent biologisk, der har man jo meget primitive planteformer, kontra meget højt udviklede planteformer. Men om denne biologiske fremstilling af tingene er i overensstemmelse med den kosmologiske side af sagen, altså intuitionen. Ja, er i overensstemmelse med planteriget, set som et fosterstadium, befolket af en masse forskellige væsener, der for det første ved at befinde sig i sin udviklingsbane, og som også samtidig repræsenterer forskellige udviklingsfaser. Martinus har ikke udredt, hvilke planteformer, der repræsenterer de højt udviklede, og hvilke, der repræsenterer de lavt udviklede. Og han har heller ikke klart defineret, hvilke udviklingslinjer, der findes inden for planteriet. Han har tværtimod sagt, det som jeg har givet i forhold til det, der er at give, det er som et par håndfulde ris i forhold til et helt jernbanetog fuld af ris i alle vognene. Så der er masser, man kan stille masser af spørgsmål til detaljerne, som der ikke kan svares på, fordi det simpelthen ikke er oplyst. Og han har ikke oplyst sådan en ting. Så det vil sige, men man kan sige, at sådan en plante som mimosen, ja, den er, kunne man forestille sig med god grund, var et væsen, i hvilket selv bevægelighedens evner var begyndt at komme til udfoldelse. Og vi har jo også i planteverdenen det typiske, at planterne kan jo regne sig efter sollyset. De kødende planter kan hurtigt klappe sammen og fange blue, og på den måde er der altså forskellige anlæg, der er i gang. Men hvor klart det indikerer, hvor planten befinder sig i sit eget individuelle forløb, det er ikke udredt af Martinus, og det tør jeg ikke gisne om. Så man kan sige, at det handler om, det er igen ligesom at nå frem til, at kosmologi, det er en begyndelse, men åndsvidenskab, det er så efterhånden, som at mennesker selv begynder at få intuition, kan de begynde at forske netop i disse baggrunde. Det så kan vi få endnu mere viden. Akkurat, og så er det jo det vidte, at der kan jo vindes uhyre meget ved, at enkelt mennesker med individuel ekspertise stiller denne ekspertise til rådighed for en sammenkobling med de oplysninger, Martinus har givet. Jeg er jo ikke botaniker, jeg har jo ikke detaljeret botanisk indsigt, og derfor så må mine svage blive mere vage, end en botaniker, der havde min viden om kosmologien, ville kunne svare til på det spørgsmål her. Og sådan vil der jo være en vækst, en åndsvidenskabelig vækst, i gang efterhånden, som det ene menneske efter det andet tilegner sig en forståelse af Martinus arbejde, og så kobler denne forståelse sammen med den ekspertise, man eventuelt har på det og det område. Der vil allerede meget åndsvidenskab kunne udvikles. For så slet ikke at tale om, hvad der vil ske efterhånden, som de enkelte mennesker får det, Martinus kalder kosmiske glimt, og det vil sige momentane eller glimtvise oplevelser af kontakt med den guddommelige databank, altså det guddommelige visdomsoceane.
Fordi det hører til den, det udviklingsafsnit, mennesket befinder sig i, at man pludselig spontant kan få adgang til dette visdomsocean, og så få et glimt af det, det repræsenterer. Men altså, hvor dette glimt kun omfatter en lille bitte del af det samlede visdomsocean. Men ud fra det glimt kan man så udtale sig med personlig viden om et eller andet område, man i øvrigt i forvejen har forstand på. Så kan man sætte de ting sammen, og så også bidrage til åndsvidenskaben med det. Når vi taler om karakteristika ved instinktenergien, så talte vi før om ceremoni og traditioner hos mennesket, og vi talte om det som den bærende del i planteriget. Men det er også en ting, som udtrykker sig som en dyb ting hos os alle sammen, at instinktenergien er primær baggrund for. Og det har noget med vores tro at gøre. Vores tros evne, ikke? Jo. Nu, instinktenergien og så hvad man kunne kalde instinkter. Vi har vel også nogle instinkter, blandt andet nogle trosinstinkter. Ja. Hvad er et trosinstinkt? Et trosinstinkt, det er jo dette, at mennesket helt automatisk har en fornemmelse af en guds eksistens. Er også mere eller mindre en åndelig verdens eksistens. Og det forklarer Martinus jo som en reminiscens, en efterbyrd af den viden, som vi havde i længst forsvundet tid, da vi var i Adams og Evas rolle. Det er stadigvæk gør gældende, at man skal tage denne myte mere alvorligt, end folk vil gøre i almindelighed. I særdeleshed i forbindelse med planterne? Nej, generelt. Fordi Adam og Eva, det er mennesket i fortiden. Mennesket her og nu i en fortidig situation. Hvor denne fortidige situation forklarer, at vi er her nu. For det syndefaldet, det er udtryk for, at mennesket er kedsomhed, for at sige det rent ud og meget firkantet, forlod paradisets have til fordel for det at opleve noget helt nyt, noget helt andet, end der kunne lade sig gøre på de betingelser, de havde dengang. Men nu mener du da vel ikke, at det var her fysisk set lige på jordkloden? Nej. Paradisets have, det er et, ligesom kundskabens træ, er et symbol på den fysiske verden og dens erfaringens muligheder. Det er frugterne på kundskabens træ. Sådan er paradisets have tilsvarende symbol. Hele denne myte er jo et komplekst symbol på den situation, der gælder for væsener, der har levet så længe i den åndelige verden, at de til sidst er træt af dens oplevelsesmuligheder inden for rammerne af de grænser, som deres egen sansudrustning sætter. Altså igen, lad os slå fast, at det er ikke et sted på jorden, som vi skal rende og lede det er det ene, efter. Nej, det er den åndelige verden, den primære åndelige verden, som vi selv gæster efter den fysiske død, altså efter den anden død, den primære åndelige verden, det er i virkeligheden paradisets have. Det er, altså ordet paradisets have er det gamle testamentlige symbolske udtryk for den åndelige verden, Guds primære bevidsthed. Og det har vi altså et instinktivt fornemmelse af. Ja, fordi man kan ikke have levet i denne åndelige verden i så lang tid, som der er gået forud for Adams og Evas syndefald, uden at der hænger en vældig erfaringsmasse ved. Den dag Adam og Eva forlader paradisets have, har de jo erindringen om paradisets have med sig. Og denne erindring eksisterer i form af et vældigt erfaringsmateriale, som skyldes hele den lange millionårige tid, de har levet i paradisets have. Og denne erfaring har de jo ovenikøbet med på et dagsbevidst plan, i det vi jo, da vi talte om planten, kom ind på, at den har i virkeligheden to bevidsthedstilstande. Det, der hører til den fysiske krop, og det, som der så hører til den åndelige krop, det har med sig fra den åndelige verden, det har levet i. Den åndelige organisme, som det har levet i, dengang det var i Adams og Evas sted, og som var grundlag for hele dets oplevelse af den åndelige verden. Denne organisme, den forsvinder ikke som duk på solen fra det ene øjeblik til det andet. Og lige så længe den fungerer, lige så længe giver den anledning til en erindring om og en viden om denne åndelige verdens eksistens. Og da det ydermere er sådan i den åndelige verden, at man ikke kan leve der uden at føle sig i direkte personlig kontakt med Gud. Fordi den åndelige verden er i virkeligheden Guds bevidsthed. Så er det at have en erindring om den åndelige verden med sig, det er det samme som at have en erindring om Gud som virkelighed med sig. Og det er denne erindring videreført igennem planteriet og frem til dyret og frem til det jordiske menneske, der på et automatisk plan udløser sig og manifesterer sig som vores religiøse instinkt, som vores ubevidste viden om eller fornemmelse af, at der er en Gud til.
Det er jo ikke noget, som plantevæsenet i sin fysiske form har, vel? For det har jo sin åndelige struktur stadigvæk, og der kan den opleve det, ikke? Det er klart, for den er jo sovende på det fysiske plan, og vågen i den åndelige verden, og derfor har den ikke brug for et religiøst instinkt i samme forstand, som dyret og mennesket har. Men prøv at beskrive, hvordan for eksempel dyret og menneskets religiøs instinkt udtrykker sig. Ja, altså for dyrets vedkommende, der er det jo på den måde, at kommer det i overhængende livsfare, så udstøder det jo typisk et skrig, et angstskrig, siger man. Men i virkeligheden er det en bøn til det ukendte forsyn om hjælp i den situation, du befinder sig. Det er i virkeligheden en appel til de skytsengle, der skal stå parat til at hjælpe dyret, når det kommer over i den åndelige verden, som konsekvens af døden. Altså en telefonopringning, jeg kommer snart. Ja, akkurat. Og det er det religiøse instinkt i dyret, der udlever det, fordi dyret har lige for sin bevidsthed overført fra den åndelige verden, som planten har det i, til den fysiske verden, som er typisk for dyret. Dyret er typisk ved, at det har fået sin bevidsthed ind på det fysiske plan. Det har fået en rimelig god sansudrustning udviklet, som gør det bevidst i den fysiske verden. Og derfor så må det klare sig bevidsthedsmæssigt på de præmisser, som disse sanser afsætter. Og det gør, at dyret er ikke længere som planten dagsbevidst i, at den har en åndelig fortid. Den har kun den automatfunktion, der træder i kraft i det øjeblik, det kommer i overhængende livsfare. Så appellerer selvopholdelsesdriften til de reserver, til den åndelige bagage, som dyret har med, uden at rigtig vide det. Denne bagage bliver der appelleret til på en sådan måde, at dyret handler relevant på den overhængende livsfare, det befinder sig i. Det løber væk. Det bider, det gør et eller andet. Ja, det løber væk, men altså, kan det ikke klare frisag, så som en sidste manifestation, en sidste reaktion på situationen, udstøder det dette dødskrig, som i virkeligheden er et råb til forsynet om hjælp. Og altså en telefonopring, som du siger, til skytsenglen om at gøre sig klar. Igen, det er instinktenergien, der er bedre. Det er instinktenergien, ja. Og hos mennesket giver det sig så udtryk i tilbøjeligheden til at etablere religioner, religiøse ceremonier, alle mulige former for gudsdyrkelse. Allerede hos det såkaldt primitive naturmenneske viser det sig som naturmenneske spontane fornemmelse af Guds eller guders tilstedeværelse i den natur, det lever sammen med. Ånder og ånder, det må holde sig i et godt forhold til ofringer osv. Ud af det udvikler der sig jo alle mulige religiøse ceremonier. Og de er alle sammen begrundet i dette religiøse instinkt, denne ubevidste fornemmelse af Guds eksistens, altså af Gud som en virkelighed. Og det vil sige, at det er en ubevidst erindring om den fortidige daglige samlivstilværelse med Gud, som de havde dengang de var i paradisets have som Adam og Eva. Mange mennesker opfatter jo naturfolk på en lidt speciel måde. De på den ene måde godt kan se, at de måske er lidt primitive på nogle områder, men samtidig opfatter de dem som vældigt udviklede. Og det, der måske forvirrer billedet, er vel netop den religiøse instinkt og evnen til at bruge instinktenergien i deres dagligdag og relatere til det, der ligger tilbage. For sandheden er jo ikke den, at et naturmenneske er mere udviklet end os, vel? Nej, det er mere uskyldigt meget ofte, men det er heller ikke uden undtagelser. Men det udmærker sig jo netop ved, at det i sit forsøg på at klare frisag i kampen for tilværelsen, må bruge alle de ressourcer, det har. Og herunder også den ressource, der består i, at det er ubevidst, altså uden at vide, hvordan det gør det. Det sagde Niels Bohr jo om ålen, for eksempel, da man ville have ham til at svare på, hvordan denne lille glasål, den kunne svømme tilbage til Sargassohavet, som den aldrig havde set. Og så siger Niels Bohr, ja, det kan den jo, fordi den ikke ved, hvordan den gør det. Og for så vidt at gælder det samme, hvis vi skal takle vores cykellås, ikke? Altså begynder vi at tænke på, hvordan den er, så kan vi faktisk mange gange ikke. Men laver vi det bare på ryggraden, så kan vi uden videre gøre det. Og sådan altså også for naturmennesket, der lever i en ekstremt udsat situation, der appellerer til hele det selvopholdelsesdrift og alle de ressourcer, det har. Og til disse ressourcer hører også artens erfaringsmasse fra fortiden. Altså den menneskelige arts erfaringer. Det er opsamlet som en bestemt afdeling i den store guddommelige databank. Og der kan mennesket på et ubevidst plan via sit
rådighed over instinktenergien, får adgang til denne databank på en sådan måde, at det kan finde vand dybt ned i jorden, at det kan forudsige, hvordan vejret vil blive, at det kan vide, hvordan dyrene de vil udfolde sig til den og den tid osv. osv. Alt det, der simpelthen er en betingelse for, at de kan overleve. Og det hænger jo igen sammen med, at de i deres daglige samliv med naturen sanser så selektivt, altså det vil sige så detaljeret, selv de mest mikroskopiske ændringer og forandringer registrerer de, at det går ind og får et svar tilbage fra databanken, og som de retter sig efter, uden at kunne gøre rede for, hvorfor det egentlig er sådan og sådan. Typisk instinktenergifunktion. Og netop instinktet omtaler Martinus jo egentlig som en slags alternativ intelligens. Nej, intuition. Ja, han kalder det kosmisk automatik. Ja. Og det er denne, altså i det øjeblik, vi regner os imod den som kosmisk automatik i den allerfineste form, så er det jo, at vi får det træk hos naturmennesket, som vi opfatter som dets uskyld. Og det gælder blandt andet de nordamerikanske indianere, der jo levede i pagt med naturen i den største og dybeste ærefrygt for naturen, hvilket gav sig udtryk i, at man absolut ikke tog mere fra naturen, end der var strengt nødvendigt for selv at overleve. For mange vedkommende ovenikøbet, efter først at have undskyldt, at de måtte fælde det og det træ, eller dræbe det og det dyr, osv. Det er kosmisk automatisk for intuition. Ja, akkurat. Det er udtryk for, at man automatisk lever i kontakt med de regler, der gjaldt i paradisets have, hvor man ikke får ulempet nogen som helst. Og alt det ligger langt tilbage, end år før planteriget. Ja, planteriget, og paradisets have ligger endda til længere tilbage end mineralriget. Så det er mange milliarder år tilbage. Og som vi kan forstå af den lille snak, som primært har koncentreret sig om planteriget, selvom vi har været lidt omkring. Ja, man kan sige, at instinktet, det er den bro, der rækker over de år milliarder, der skiller os fra det paradis, vi har forladt. Så vi stadig har en bid af paradis med. Akkurat. Ja, så er instinktenergien og planteriget absolut bundet sammen, hvis vi kigger på kredsløbet. Men hvis vi skal slutte den her udsendelse, og det skal vi jo, så er det jo sådan, at vi måske kan konkludere til sidst, at instinktenergien er jo ikke planteriget. Den er kun en bærende del af det, ligesom at den næste energi, som vi skal tale om næste gang, nemlig tyngdenergien, heller ikke er selve dyreriget, men er bæret af det. Fordi det er jo kombinationen, der er grundlaget. Skal vi kalde den? Det er et apotek. Og det afhænger af, hvad man tager ned og hører. Netop. Men man kan sige, at den måde, grundenergierne er kombineret på i planterigets tilfælde, det frembringer det særlige kraftfelt, det særlige vibrationsfelt, som er karakteristisk for planteriget.